Jeg skal spise en chili. Så. Jeg filmer, far. Jo. Far, jeg skal lige filme Mathilde. Du skal ikke. Mathilde, stop så. Jeg skal også filme chilien. Se, nu har vi sådan en habanero her. Af en type, jeg ikke lige kender, men det skulle være en habanero. Må vi se? Må vi se? Må vi Er det en vindstyrke 10? Ja. Siger vi, ja. Jamen, det er det. Det siger de. En vindstyrke 10. Ja. Så vi skal lige skylle den en gang, for det er jo en frugt. Så skal vi lige toppen af. Så skal vi se, om den har en god frugtsmag. Ja, den dufter godt. Så lad os prøve det. Mm. Ellers så er det ikke godt i maven. Hvordan har du det nu? Er det stærkt? Hvad, har du lyst til at snakke om din oplevelse? Ja. Whisky var en skrøne, det virker slet ikke. Var det stærkt? Du ser ud til at være meget afslappet. Jamen, det smager godt. Smagen til? Drik noget vand, det hjælper ikke. Nej, det er mælk. Det er mælk, han skal have. Begynder med Og han har mælk. Okay. Har du lyst til at fortælle om, hvad der sker? Nej, jeg har en cola. Hvad sker der så? Nej. Så er der kommet bredt. Så du får røde øjne bare. Kan man ikke zoome til den? Jeg forstår ikke ham, der ikke kan tage det så roligt. Ham der kan sige det. I morgen så er det Burning Ring of Fire. Hvad siger du? I morgen er det Burning Ring of Fire. I anus. Hvordan har du det? Det brænder. Har du ondt i ørerne? Jeg tror, der er ild inde i munden nu. Mælk. Skal du aldrig nogensinde gøre mere? Jeg kan forstå, hvis du har gjort det, hvis du fik en idiot. Det er godt til nogen på plejehjem. Kom op af deres lænestol. Øj, det sviger i maven, mand. Sige Claus, hvad har du fået mig til?
Han har set Chili Claus. Og der er masser af mælk til. De siger, der er gode vitaminer i. Så hvorfor skulle der ikke være det? Hold da op, man er ondt. Synes du sveder lidt fra? Ja. Det er da godt, hvis du våger. Det løber faktisk noget på bare stå. Vi skulle bare hjem og se Hold det da her. tiger, mand. Det er godt nok sådan de der. Skal du have mindre chili lige til at putte den lidt ned? Jeg tror ikke, det hjælper. Tag en salat derinde uden. Jeg tror bare, jeg skal lægge den her nytte. Kæmpe den. Nu spiser jeg noget salat. Og det tror jeg ikke er dårligt for mig. Det løber bare noget at tage med ham. Han sveder. Har du fået det bedre nu? Vil du komme ind, Lys? Skal du ind i stuen, far?